Hej, glædelig jul, godt nytår. Vi er nået til midten af december 2015. Og jeg vil gerne i dag kommentere på en aktuel sag, som tilsyneladende berører nogle få jæger og sportsskytter, men som i virkeligheden berører os alle sammen. Det drejer sig om, at EU-kommissionen i kølvandet på de her frygtelige terrorangreb, vi havde i Paris i november måned, har fremsat nogle meget, meget vidtgående forslag til stramning af europæisk våbenlovgivning, under dække af, at det her det drejer sig om at forhindre, at terrorister får fat i våben fremover. Det, der er sket, er, at man for nogle tid tilbage gennemførte nogle meget, meget store baggrundsundersøgelser, blandt andet nogle spørgeundersøgelser, som alle europæiske jæger havde mulighed for at deltage i. Man interviewede en masse interesseorganisationer, branchefolk, for at kortlægge, om der var behov for stramninger af europæisk våbenlovgivning. Og konklusionen af de her sådan meget dybgående, videregående undersøgelser var, at der var nogle detaljer, hvor tingene haltede. Blandt andet er der EU-lande, som tillader nogle deaktiverede militærvåben, som kan med fingersnille reaktiveres igen, altså bygges tilbage til funktionel stand. Og der var nogle helt konkrete problemer med nogle signalvåben, som kunne ombygges til fungerende skydevåben. Meget, meget små detaljer. Det var det. Alligevel var der jo så åbenbart EU-politikere med nogle mere personlige dagsordner, som valgte at gå langt, langt videre, end deres egen undersøgelse havde lagt op til. Og det var lidt i kog allerede i april måned, men blev lagt temmelig meget i mølleposen. Så skete der de her tragiske terrorangreb i Paris, og mindre end en uge efter, ofrene var ikke engang begravet, så anvendte de her EU-politikere tragedien til at forsøge at skubbe den her meget, meget omfattende våbenlovsstramning igennem Europaparlamentet. Som sagt under dække af, at nu gør vi politikere noget ved terrorismen. Problemet er bare, at alle de her stramninger jo udelukkende rammer os legale våbenejere. Og hvad er det så for nogle stramninger, vi snakker om? Der har været meget sniksnak, og det har været meget uklart, hvad det egentlig er, det her drejer sig om. Og flere steder har det været fremme, at det er først og fremmest det spørgsmål om nogle militærlignende halvautomater, som kan konverteres til fulde automater. Meget, meget farlige våben, som vi skal have gjort noget ved. Men det er faktisk langt mere vidtgående. Så hvad der rammer dig, uanset om du er IPSC-skytte, eller om du har et avanceret jagtvåben, eller om du bare går på jagt med din morfars gamle side-by-side, er blandt andet, at EU-kommissionen fremadrettet vil have, at alle våbentilladelser får en begrænset gyldighedstid på 5 år. Hvor vi jo i Danmark har 10-årige riffeltilladelser i øjeblikket i Sverige, hvor jeg lige står nu. Der har vi tilladelser på ubestemt tid, det vil sige, at vi har tilladelsen til politiet for en eller anden god grund til at trække den tilbage igen. EU-kommissionen ser gerne, at alle våbenejere, dig og mig og os alle sammen, kommer til en mentalundersøgelse hos vores læge, hver gang vi skal forny en våbentilladelse eller have en ny våbentilladelse. Det er der ligesom ikke rigtig nogen andre befolkningsgrupper, der skal. Der er heller ikke rigtig nogen grund til, sådan rent statistisk, at sige, at det er nødvendigt, men det kunne de rigtig godt tænke sig, at vi blev. Og sidst men ikke mindst, så synes EU-kommissionen ikke, at det er en god idé, at våben bliver handlet imellem private. De bryder sig ikke om, at vi kan annoncere et våben til salg på en internetside og komme i kontakt med en anden jæger, som via vores i øvrigt meget gennemprøvede systemer får sin egen tilladelse, og vi sender den til ham. EU-kommissionen vil gerne have, at al våbenhandel bliver begrænset til at foregå via autoriserede våbenhandlere, med alt hvad det så indebærer af besvær og højere priser. Og generelt en besynderlig låst situation. Og hvad sker der så ved det? Jamen,
det er der så en af endnu en af de her ekstremt paradoksale ting i det her forslag. Det er, at EU-kommissionen har været ude og sagt, at nu har vi haft de her terrorangreb, så nu haster det så meget at få strammet vores våbenlovgivning, at vi faktisk ikke engang har lavet en konsekvensanalyse af de her forslag. Så EU-kommissionen har ikke noget bud på, hvad der konkret sker. De har bare sådan plukket lidt gode idéer, de har haft sådan fra gammel tid rundt omkring, og håber på, at det virker, og håber vel nok først og fremmest på, at de kommer til at fremstå som handlekraftige politikere, som gør noget imod terrorismen. Hvad kan du og jeg gøre for at sætte en stopper for det her? Som sagt, EU-kommissionen gør alt, hvad de kan for at flyve det her under radaren og få hastegennemført en masse ting, som får en frygtelig masse konsekvenser for os. Så det er jo af tvingende nødvendighed, at vi råber vores politikere op. Det betyder jo så også i første omgang, at vi råber hinanden op. Det vil sige, det er dit og mit ansvar, at alle vores jagtkammerater er klar over, at det her foregår, og vi må alle sammen tage initiativ til at udnytte de netværk, de forbindelser, vi har, til at gøre beslutningstagerne opmærksom på, at det her, det er ikke acceptabelt. Som det ser ud lige nu, er vores politikere begyndt at vågne. Visse lande i Europa, herunder i særdeleshed Tjekkiet og Finland, har været ude at erklære, at det her, det bliver ikke vedtaget i deres lande. Men som sagt, tingene går meget, meget stærkt lige nu. Det er et sniløb imod europæiske våben, og jeg ved, at jagtorganisationerne rundt omkring også er ved at komme på banen. Men det er et kapløb mod tiden, og vi skal have det her stoppet. For det kan ikke nytte noget, at vores helt almindelige dagligdags værktøjer, som vores jagtvåben jo er, går hen og bliver påvirket uden nogen som helst statistisk baggrund for at gøre det, og uden nogen som helst fornuftig konsekvensanalyse af, at man opnår noget som helst ved det. Det duer ikke. Det er en ommer, og vi skal stoppe det her.